du også at kæmpe for føden. Så er disse hårdarbejdende gutters selskab lige noget for dig. I guess for now we should try to enjoy it. De kæmper sig igennem sommeren for at skaffe mad til grillen. Tag Sig Hanson og søens folk under armen og deltag i jagten på sommerens største fangst. Alle hverdage ved midnat på Discovery Channel.